God aften og velkommen. I aften skal vi spille Tutor Jeopardy. I studiet i aften har vi Alexander, som søger tutor i år på Pharma School. Alexander er 21 år og kommer oprindeligt fra Aarhus, men flyttede sidste sommer til Østerbro for at starte på Pharma. Til hverdag elsker han at lave mad og deltage i de sociale arrangementer, som er på Pharma. Velkommen til dig, Alexander. Jamen, tak fordi jeg måtte komme. Jamen, skal vi ikke bare gå lige på hårdt? Ja, det sagde hun også i går. Jamen, lad os se, hvad vi har. I aften der spiller vi med kategorien rød, Pharma, kage, den første gang, tutor og fester. Hvad vælger du? Jamen, jeg tror, jeg starter med fester til 400. Navnet på Alexanders yndlingsdrink, som desuden tidligere er blevet brugt mod malariabekæmpelse, og som efter sigende heller ikke skulle give nogen tømmermænd. Ja, den er jo lidt svær, men jeg tror, min endelige svar må være, hvad er gin og tonic? Det er fuldstændig korrekt, Alexander. Virkelig flot klaret. Hvad vælger du som din næste kategori? Jamen, jeg tror, jeg vælger Pharma til 200. Navnet på Alexanders drømmeuddannelse, som han desuden kom ind på i 2014? Ja, det er jo en af de lettere. Mit svar det er, hvad er farmaci? Det er fuldstændig korrekt, Alexander. Jamen, så tror jeg tager en af mine lidt stærkere kategorier, og det må være kage til 300 point. Navnet på Alexanders yndlingskage, som desuden også indeholder store mængder brun farin. Ja, den eneste kage, jeg kender, der indeholder store mængder brun farin, det er brunsviger, så jeg tror, mit endelige svar må være, hvad er brunsviger? Tillykke med det, Alexander. Det er fuldstændig korrekt. Din samlede score er nu på 900 point. Hvad vælger du som den næste kategori? Jamen, det må være den første gang til 100. Knaldperlens catchphrase. Min pik er lige ved at eksplodere. Hvad er noget, der er yderst upassende at sige første gang, man møder en person? Korrekt, det kører virkelig for dig, Alexander. Nu er der kun 2 spørgsmål tilbage. Jamen, jeg tror, jeg tager rød til 500. Navnet på Alexanders yndlingsfarve, hvor rød også indgår i navnet. Hvad er lyserød? Flot klaret, Alexander. Vi er nu nået til sidste spørgsmål, og du har fået 1500 point. Hvad vælger du? Jamen, jeg tror, jeg tager tutor til 500. Det var chancen. Chancespørgsmålet i denne omgang er navnet på den mest tutorlicious person, der er. Jamen, det kan da vist kun være, hvem er Alexander? Tillykke, Alexander. Det er fuldstændig korrekt. Vi er nu færdige, og du har vundet denne yderst flotte røde tutor t-shirt. Værsgo. Jamen, tak. Det er helt perfekt.